Hvalpsund Marine. Her er tømrermester Torben Halkjær i gang med at opføre 7 dobbelthuse og et fælleshus, der passer til stedet og til tiden. Altså, det er jo simpelthen et fantastisk sted. Altså her ved Lystbåd Havnen, og man kan kigge hen til den rigtige havn, og vi kan jo, jamen der er simpelthen udsigt, der er helt utrolig udsigt. Så man bliver jo simpelthen glad, når man kommer herned. Og så den beliggenhed, den gør jo bare, at vi er jo nødt til at skulle lave nogle spændende byggerier. Havnemiljøet har inspireret til byggeriets udtryk. Det er et bæredygtigt projekt, som Torben Halkjær står bag, sammen med hans tidligere lærermester. Og vi har prøvet at ramme det maritime islet, der stammer fra den nærliggende havn. Tømrermesteren er kendt for at lave kvalitetsbyggeri. Vi har igennem mange år arbejdet sammen med tømrermester Torben Halkjær. Og det, der kendetegner Torben, det er, at der står altid kvalitet bag ved det, han leverer. Det er ordentligt håndværk, og der bliver brugt rigtig meget tid på at udvælge materialer og på detaljerne i byggeriet. Husene opføres i træ. Det mindsker klimabelastningen fra byggeriet. Vi skal bygge bæredygtigt. Vi har en forpligtelse over for vores børn. Vi har nogle forpligtelser over for vores jordklode, at vi ikke efterlader større aftryk end højst nødvendigt. Og når vi bruger beton eller plastik eller stål, så har den produktion, der sker af det, udledt en masse CO2. Når vi bruger træ, så optager træ meget CO2, mens det vokser, og det bliver lagret i træet, når vi bygger. Det er jo moderne med, at man skal være miljøbevidst og alt sådan noget. Men altså det, vi har kigget mest på, det kan vi da godt være ærlige at sige, det er, at vi vil lave noget flot byggeri. At vi så kan kombinere det, det er jo helt fantastisk. Facaderne er beklædt med kiritræ, som har nogle særlig gode egenskaber. Man vælger kiri, fordi kiri det er et bæredygtigt materiale. Det har et ekstremt højt CO2-optag. Det minder om de dyreste trætyper i udtryk, men samtidig så er det faktisk meget let, men alligevel stærkt og modstandsdygtigt i en facade. Tømrermesteren er begejstret for at arbejde med kiribeklædningen. Altså kiritræ, det er nemt at arbejde med. Det er nemt at serve i, det er nemmere, fordi det er lige. Det tvinder ikke, og det er nemt at sømme i. Altså alle de søm, vi har slået i, der er ikke en eneste der, hvor det har revnet eller noget, og det gør det jo normalvis. Og når de fleste brædder, der er jo altid et eller andet med en kant, der er i stykker og sådan noget. Det har vi ikke oplevet her. Og så er det også fantastisk med, at der ingen knaster er. Det er jo også så nemt. Man skal ikke sortere nogle brædder fra, man kan bare køre løs. Så det har været en fornøjelse. Og så er det jo også flot, jo. Det betyder det også meget. Det er da klart.